Ja, vi vil så gerne fortælle noget om kromosomer og de mest almindelige kromosomafvigelser og noget om prænatal. Jeg vil gerne starte og fortælle om kromosomer, og hvert menneske består af 46 kromosomer. Disse 46 kromosomer er noget, vi har arvet af vores forældre, og fra hver af vores forældre har vi arvet 23 kromosomer. Disse kromosomer gør noget forskelligt, som for eksempel et af dem bestemmer vores køn, og her er det kvinden, der giver et X, fordi kvinden består af to X'er, og manden giver et X eller et Y. Og hvis manden giver et X, så bliver det til en pige, og hvis manden giver et Y, så bliver det til en dreng. En kromosomfejl eller afvigelse af strukturen af hvad der kan have forskellige outputs, såsom at man kan have 3 af samme kromosom, nummer 21, og det giver så Down syndrom, og det vil Sigurd komme lidt mere ind på. Det er dog ikke alle kromosomafvigelser, som man lægger mærke til, selvom 10% af alle zygoter hos mennesker er bærende af kromosomafvigelser. Men de fleste bliver altså aborteret væk i fosterstadiet. Ja, så er der nogle forskellige konsekvenser ved kromosomfejl. Det her kaldes så kromosomsygdomme. En under kromosomsygdommen er den mest kendte og mest hyppige Down-syndrom, som jeg også nævnte tidligere. Når man har Down-syndrom, så som mange af jer nok så kan kende på billedet, er der forskellige fysiske egenskaber. Det er, at man har for eksempel et kort hoved, en stor pande eller en stor tunge. Som regel så er man også lettere påvirket psykisk. Derudover så findes der også mange andre kromosomsygdomme, hvor et eksempel kunne være Patterson syndrom, hvor man ligesom under fødslen bliver misdannet, og derfor bliver født misdannet, f.eks. man mangler en arm eller lignende, eller nogle organer, og fosterne overlever maks et par dage eller nogle få uger. De her kromosomsygdomme sker f.eks. ved at man mangler et kromosom, eller man har et kromosom for meget. Ja, det sidste vi gerne vil snakke om, det er prænatal diagnostik, hvilket betyder, prænatal betyder før fødsel, og diagnostik betyder afgørelse, det vil sige, at man finder en afgørelse på, om der er en kromosomfejl, inden barnet egentlig er født. Det kan man gøre ved hjælp af f.eks. en ultralydsscanning, som man også kan bruge til at afgøre barnets køn. Hvis man f.eks. kigger efter Down-syndrom, kan man kigge efter væskeansamlinger i nakkeregionen hos fosteret, eller en manglende udvikling af næsebenet. Det er alle sammen nogle ting, der kan tyde på, at barnet vil få Down-syndrom. Man kan også tage en blodprøve, hvor man tager nogle af fostercellerne ud fra morens blod, og dyrker dem, så man kan undersøge dem nærmere, så man kan finde ud af, hvad for nogle kromosomer der er, og hvad der er galt. Det der er problemet med, at man kan lave de her undersøgelser, det er, at man kan fravælge handicappede børn, fordi man inden de bliver født, kan vide, om de er handicappede. Og det giver nogle etiske dilemmaer, hvilket der er stor debat omkring, hvorvidt er rigtigt eller forkert at gøre, fordi at de mener, at bare på grund af, at barn er handicappet, betyder det ikke, at det ikke er et liv. Men der er der også nogen, der mener, at hvis et barn er handicappet, har han ikke de samme muligheder for at nyde et godt liv, som et normalt barn vil have. Og det er derfor, at den her prænatale diagnostik er vigtig, fordi du både kan finde ud af problemerne eller sygdommene, inden barnet bliver født, eller så det vil sige, at du egentlig kan forberede forældrene på, at de vil få et handicappet barn, eller de måske helt fravælger at få barnet, og i det tilfælde så få en abort.